hænderne sammen og vink om den her video. I dagens video bliver det en taste test igen. Og det bliver en taste test med noget sick, som min trofaste fan Brian har købt og bestemt til mig igen. Nej, han har bestemt at købe noget til mig igen. Men den her gang har han købt noget sick. Det havde han vist også en gang før. Men han har gjort det igen, fordi jeg nævnte på et tidspunkt på en video, at jeg manglede video der. Så tænkte han, at han havde lyst til at bestille noget sick til mig, jeg kunne taste test. Og det har han bestemt sådan lidt af hvert. Og det giver andet, jeg tager på den samme video, fordi så er så på en young video. Men jeg tager to af tingene med i den her video, fordi jeg synes, de to ting hører helt sammen. Den ene ting er sådan nuden ret her. Nuden boks ret. Jeg ved ikke, om jeg kan det. Og den anden er sushi. Og ja. Det bliver virkelig spændende at smage på. Og hvis I ikke ved det eller noget sådan noget, så siger jeg det nu. Jeg kan ikke give sådan ægte sushi. Det er desværre ikke ægte sushi, det burde jeg kunne give. Men jeg kan ikke give ægte sushi. Men ja. Og i vand, det bliver spændende. Og så er det her nudler, det kan jeg godt give i virkeligheden. Og så er der en det her i. Sådan. Hvad hedder det? Tekstsnore. Vingummier. Sådan noget. Skumfiduosa måske også. Så videre. Yep. Det skal vi smage på i dagens video. Så det bliver spændende at se, hvordan det smager. Og hvis der er flere af en ting, så kommer jeg selvfølgelig kun til at smage den ene ting. Men altså både an for mig selv, jeg kommer til at spise i en video. Og så kommer jeg til at rate det fra 1-10. Men jeg skal komme i gang. Jeg ved ikke, hvor vi skal starte. Jeg tror, der er mindst i sushien, så den tager vi først. Til at finde åbne den. Og der er 300 kalorier i. Eller over 300. Og det dufter allerede godt. Okay, så det pakker sådan en i sådan en boks. Wow. Altså det er en fin boks, så er den ligesom ægte sushi, selvom jeg ikke overhovedet ikke har bestilt sushi før, men jeg har bare set andre spise det. Og det hænger fast. Det ser sådan her ud, og det dufter sindssygt godt. Det ser faktisk også ret godt ud. Med sådan masser. Så en skumfiduosa, så er der vingummi ovenpå, og så herover er der de der snore. Nok skal ikke ned i nutter måske. Altså ja, sushi-ringene. Og jeg ved ikke, om det så skal være dyppelsen. I don't know. Jeg har ikke forstand på det. Men jeg ved ikke, om det smager det ene, fordi det er faktisk forskellige ting inden sammen. Men jeg starter fra netten af. Det er faktisk stor den her. Jeg håber ikke på det, jeg kiste så i der. Men vi starter med den her. En. Og jeg gætter lidt på, at det her godt være surt sick, medmindre det er sukker der på. Nej, det kunne godt være sukker igen. Og det er hårdt. Og det er også sødt. Okay, det her det smager lidt bedre end den inde. Men jeg gætter på, at de her de er lidt mere til den, der var inde i ringen, så jeg gider ikke smage. Igen. Og lige så har jeg angst at spise. Nu prøver jeg sådan en her. Sådan en, og nu skal jeg ganske nære den ned. Men jeg skal nok også lige en sushi runde. Prøv det sammen. Jeg tager ikke andet, som sagt. Jeg så får ondt i maden. Okay, de var lidt sure, de der røde nogle. Okay, den er faktisk ret langt den her. Og prøver vi den her. Og nok lige nu. Tror jeg. Jeg ved det ikke. Så vil jeg bare kigge på den. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at gå for hurtigt igennem det. Men jeg spiser det hele, og så ved jeg det hele i ant. Og den her i ant. Yes. Så jeg også prøver det her. Skumfiduosa, så er det her på, som måske er surt. Surt. Og vi spiser kun et af den, og kun den ene farve, men der er de smager forskelligt. Nu har jeg lige smagt den røde, jeg kan da på den samme røde, der er på den anden.
Og det er surt. Altså, nogle gange kan jeg godt spise sur shake, men nogle gange så kan det godt blive for surt. Så ja, det skal lige en reje. Faktisk ret godt her. Og så skal den her hyæne en fisk. Det ser jo ikke skumpet ud, så jeg smager bare dem her. Okay, det er sådan appelsin-gummi. Jeg er ikke så glad for appelsin i shake, faktisk. Og så sin stikkepind, der går altid udenom de orange og de gule, fordi det er appelsin og citron, og de er altid de sureste. Så kan jeg ikke ret godt give dem. Okay, den tog nok ikke federe. Og spiser vi ikke mere den her. Nej, jeg smager på hver. En hver. Eller en bid hver, i hvert fald. Men jeg vil nok give... Altså jo, det var godt. Det meste af det var sådan surt, og det meste af det sådan skumfidus og vinkum i. Så vi nok give den 7, tror jeg. Det er ikke det bedste sik, jeg har smagt. Men det er ikke det dårligste, kan jeg sige. Det bedste, det er nok... Den her, det var faktisk ret god. Og så er ja, dem her måske også. Selvom det er surt. Nu tager vi den her med månerne. Nu er jeg spændt på, hvor meget der egentlig er i. Og så finder jeg det pakket i en pose. Selvfølgelig. De har gjort det samme ting, som der er i den anden. Der er i hvert fald de her rejer igen. Og de her rejer igen, dem bæser jeg så ikke på igen. Så er de her, som synes findes i nuderne. Nu lader vi lige ud. Og de her skumfiduser, som igen er pakket i. Pakker så godt ind, hva'? Åh. Det ramte siden af. Faktisk ikke ret meget her, jeg kan smage. Super duper. Vi kan smage de her fire ting. Så bare ender ikke sådan en vund, som jeg har en video, heldigvis. Jeg kan også lige smage den gode, den her. Den har jeg ikke smagt. Det er meget det samme der i. Jeg ved ikke, om det er for samme. Jo, det er også for... Yuki. Nå, mig og min udtænder det. Så er nok, ja, samme, der har fundet på det. Jeg ved ikke, om den her smager nede til den anden, om det er sådan citron og appelsin smag. Og jeg er allerede ved at være trøn og sik. Først det er bare at sige, at jeg kan aldrig spise sik hurtigt og for meget på en gang. Og jeg ønsker nu, hvis mit toppen med hovedet kommer ud af bindet, det er fordi, man ikke kan se mig så godt, når min telefon står der. Nå. Her smager jeg her, det har jeg ikke smagt på før, men nu gør jeg det igen. Først smager jeg den anden, så er det bare det samme. Så den her pære, den tror jeg også, jeg har smagt før. Lige med andre ting. Så har jeg fået åbent de her to skumfiduser. Jeg ved ikke helt, hvordan de skal forestille i nudelretten. Men vi prøver at smage. Jeg tror også, der er noget slags sukker på. Så jeg tror, det er ret god. Og den har sådan en slags banansmag. Men det må sige, at det er for meget sukker til mig. Men der er en virkelig sød banansmag. Og det er ret godt. Men måske er det for meget sukker. Når man tænker på det skumfidus. Og der er sukker i forvejen. Og så putte ekstra sukker på. Det er måske ikke for meget. Så er der en lyserød her, som er måske jordbærsmag. Hvem ved? Ja, den har sådan lidt jordbærsmag-agtigt. Men... Men jeg vil give den her, den minder mig om den anden, næsten. Og der er meget af det samme i. Det kan godt være, at man skal være lidt kedelig igen, når jeg spiser sammen. Men ja, jeg tror også, den får en 7 eller noget den stil. Så det er fint nok sick. Det er bare meget af det samme. Og jeg ser meget af de der snørbånd. Det er det, det hedder. Det hedder ikke sick snor, det hedder snørbånd. Og det er det, der hedder de originale. Ja, det er noget med, at man skal spise i et gang, for hvis man spiser det hele på en gang, så bliver man træt af det. Men, andet igen. Okay, sick. Og det smagte også fint. Så tak, Brian, for at du har købt det. Så, ja. Jeg kan glæde jer til en ny taste test. Jeg tror, at næste taste test kommer ud i næste uge. Fordi der er to ting til, at jeg skal taste test. Det er bare lidt mindre. Og lidt måske lidt hurtigere smag på. Men, ja. Det var dagens taste test på det her.
Jeg håber på, I synes, det var spændende at se mig spise igen. Nej, jeg har en fornemmelse af, at I godt kan lide min taste-teste, så jeg synes også, de er meget hyggelige at optage. Så vil I, når man gør det her taste-test, så er man selvfølgelig sick til, ja, over en uge efter. Og det kan godt nogle gange være jet. Jo, selvfølgelig er det meget hyggeligt nogle gange at spise sick. Men man kan altså også virkelig putre det der, end at få det i maven af det. Hvis I ser med meget. Men ja, jeg kan godt lide at hjælpe dem, selvom det kræver, at jeg skal spise meget sick bagefter. Fordi det skal spises, når det er åbent. Det her kan man se godt håndte sig, fordi det er sådan pakket ind på den her måde. Den her, den kan ikke rigtig jo igen, som I kan se. Så. Yes. Men hvis I kunne lide videoen, må jeg meget gerne smide den i like. Især hvis I gad jer til færre test. Det skal i hvert fald nok komme en til. I hvert fald i næste uge, sådan cirka. Og ellers så er jeg på, at I vil gå ned og abonnere til min kanal. Støtte mig og komme rigtig glad. Og det vil gøre sådan, at man kan finde mine videoer og se til min det første. Fem går op i det. Og det er gratis at abonnere, og man kan altid fortryde, hvis man ikke giver videoer af Ivan. Ellers, og ses vi på fredag til en ny spændende video. Og jeg håber på, at I har det godt. I sidder med en skorpæn og snærpæn. Og at I passer på hinanden. Og ellers så må I have en fortsat god dag, og I får for os. Og I får. Ja. Jeg håber på, at I har haft en god dag, og I får for os en god dag. Det var det, jeg vil sige. Ellers så ses vi som sagt. Mange tusind tak for jeres støtte og kærlighed og søde kommentarer og så videre. Og ros. Jeg er virkelig taknemmelig for alle jer, der følger med. Alle jer, der ser mine videoer. Alle jer, der kommenterer. Alle jer, der jakker. Bare jer alle sammen. Jeg elsker jer alle sammen. Og jeg nyder at gøre videoer til jer. Så bare fortsæt med jeres støtte og at følge med, fordi det betyder en verden for mig. Og det betyder virkelig meget for mine videoer og for mit indhold. Og for at jeg får lyst til at gøre videoer, selvom at jeg vil selvfølgelig gøre videoer, lige meget hvad, om der er nogen, der finder med, nej, for jeg synes, det er hyggeligt, det er bare at optage. Så ja, men vi ses på en ny video, som sagt, på fredag. Fortsæt god dag, vi ses. Hej hej. Ønsker jer hej hej, god dag.